Jeg vil nu give et lille tip til, hvordan man kan omregne garnforbrug og løbelængder, hvis man vil strikke en opskrift, men ikke har lyst til at strikke med originalgarnet fra opskriften, men gerne vil finde et alternativ. Vi kigger her for eksempel på Jenny Jacket fra Petit Knit. Den er oprindeligt strikket i to tråde af garnen Sunday og en tråd tynd silkmohair, begge fra Sandnes. Hvis man nu gerne vil strikke med noget andet garn, eller hvis man ønsker ikke at strikke med så mange tråde, så kan man strikke i et alternativt garn. Vi giver her et forslag på, at man for eksempel kan strikke det i en tråd af vores garn Hazel, som er en skøn blød økologisk merinoul. Den passer i strikkefastheden til, at man kan nøjes med at strikke i en tråd af den. Da man her skal kun strikke med en tråd, så skal man omregne i garnforbruget. Og det man gør, det er, at man finder sin lommeregner frem, og så kigger man i opskriften. Her i opskriften, der tager man mængden ud fra garnen Sunday. Der ser man i den størrelse, man skal strikke. Lad os sige, at vi skulle strikke den her i medium. Der går 600 gram til af Sunday-garnet, det vil sige 12 nøgler. Vi bruger her Sunday-garnen, fordi det er den garn, der løber længst frem for silkmohæren. Når vi skal omregne det her, så er Sunday for det første strikket i dobbelttråd her. Så der er dobbelt så meget garn, som det vi egentlig skal regne ud fra. Vi regner her, siger 12 nøgler. Det ganger vi så med løbelængden på Sunday-garnet, og Sunday løber 235 meter. Det regner vi ud. Nu skal vi så have det halveret, fordi det her er angivet til to tråde, og da vi kun skal strikke en enkelt tråd, så skal vi det her overføre til det. Så vi deler det med to, så det er bare en enkelt tråd. Hvis man så gerne vil strikke det f.eks. i Hazel, så skal man nu dividere det antal meter, vi har fået ud her, med den nye løbelængde på den garn, man gerne vil strikke den i stedet for. Hazel, den løber 110 meter, så derfor dividerer vi det med 110. Det giver så 12,8, det vil sige, at man skal bruge 13 nøgler af Hazel-garnet til en medium. Her i bogen Strik kan du blandt andet finde ud af, hvordan du omregner løbelængder.